Det er 5 typer svømmer. Ja. Det skal nok blive spændende. Så nummer 1, det er de der personer, som rører lidt. Den der person, der rører lidt der for meget ved andre. Ja. Nyd det. Så kommer det folk på dig. Du kan altså godt. Bare husk noget, der er så Godt. Næste sæt. 10 gange 200 fly max. Pause 10. Så er du bare at give en fuld snad på starten af. Ikke noget med at være en bangebuks. Ud og give den gas. Tro nu på jer selv. Vi starter op på det her. 2, 1. Hey! Hey! Den næste svømmer, det er ham, som der fylder mega meget, og hele tiden svømmer ind i andre. Ja. Den næste, det er typen, som der tror, han er rigtig stærk. Den sidste og 5. type, det er typen, der hele tiden retter på folk, lige meget hvilket sæt det er. Ja. Du skal trække vejret lidt mere ofte, Tobias, så har du flere kræfter, og fordi så kan du få 10 sekunder hurtigere på 25 meter.